et hvert grønt tiltag, er jo, som er med til at optimere og få begrænset udslippet af CO2, er jo et godt tiltag. Og derfor synes jeg også, det er rigtig interessant at se, at det her er noget, der virker i praksis. Der er ingen tvivl om, at vi skal gøre, hvad vi kan for at fremme kapacitetsudnyttelsen. Men det er også klart, at rigtig meget, det starter på gulvet. Det starter hos de folk, som dygtigt pakker lastbilerne, som kan se, her er en mulighed for at optimere tingene bedre og sikre, at vi uddanner og efteruddanner på en god måde. Og det skal jeg selvfølgelig tage med tilbage som inspiration. Og så håber jeg også meget, at vores klimapartnerskaber også kigger i retning af, at her er faktisk nogle lavt hængende frugter. Altså et sted, hvor man kan udnytte kapaciteten bedre, dermed spare noget CO2.